Og Jan har så fået laks på i... Hvor er vi henne her, Karsten? Handicapsvingen. Tjek. Jeg tror, det er en nystil banklaks. Der er godt skrald i. Jeps. Jo. Så lykkedes det sgu Karsten at kroge en laks ved Abeland. Er den stor, Karsten? Jeg tror det er oppe på 10, der er gået fri nu. Den der store handfisk der, den har sidst gået fri i vandet 3 gange nu. Den er fri. 3 dage derovre nu. Hvad hedder det? Nej, nu skal vi bare have den fisk herinde, så skal vi nok snakke bagefter. Nej, det er dybgulv. Du vil ikke vide, hvad der er taget på, Jan. Den tager på en spænder. Op direkte ud i strømmen. Var det fedt? Kan du mærke det? Nej, det vil jeg ikke. Øj, den er blank, mand. Det er en 3-4 kilos. Den er fin, den der. Helt roligt, den er slet ikke træt. Jeg kan ikke have nogen udløb nu. Nu presser du meget lidt. Når du stikker af, så lad være med at gå rundt. Den er rigtig fin, den der. Ja, det er den. Ja. Det er en rigtig lækker, dybt hullerfejt fisk i det her. Ja. Og nu kan jeg godt se, det er fandme flot. Hvordan føles det at fejre din første bjergkangslaks? Det er ikke bedre. Det er jo lige så meget lige så sygt, som det var med den første skjernålaks. Men jeg tror, alle laks er fede at fejre. Ej, den første er altid noget specielt. Ja, det er vanvittigt. Ja, vi skal have den, hvis du kan bare lige gå. Ja, vi har et rigtig fint sted at lande her. Hvad farve spænder er det? Helt sort. Knaldsort. Helt sort til guld. Jeg tror, det er en let farvet fisk. Alligevel. Ja, det er fuldstændig. Det gør de. Hvis du går helt ind til kanten. Altså, du går ned her. Ej, det er fint nok der. Ja, men den er nemmere lige at kende ind over kanten her. Du, det er irriterende roligt, når det er din første laks. Hvis ikke jeg er rolig, så kan fisken mærke det. Kan den? Kan den også høre dig? Karsten, hvad hedder det her, hvor vi går? Det hedder ævehulen. Ævehjernen. Det er et eller andet med en abe. Ja. Hvor er vi henne? Det er Jakob. Ja, men hvilket land er det ikke i, Karsten? Nej, det er fint, den her. Ja, det er den. Ja, den er farvet. Det er lige mig. Helt rolig. Den skal bare herop. Og det er 3-4 gode kilo. Det er en god bjergkangslaks. Ja. Den er færdig. Den kan ikke mere. Det er ikke godt til dig længere. Så slapper vi både for madlavning op, hvad var Henrik? Ja, det er det. Og vi skal heller ikke give mad på vej hjem, det skal Karsten også. Ja. Nej, nu bøjer jeg reglerne. Nej. Ej, det var selv lavet dem. Så den, der fik først laks, skulle nok lave mad og vaske op og give mad på vej hjem. Det er en handfisk. Du havde godt om, ikke? Jo. Eller må man ikke klokke handfisk her? Nå jo, det er hundfisk.
Prøv at, vi skal have lidt her. Jeg har en her. Vi skal have lidt begejstring. Men det er jo, jamen jeg ryster ind. Vi skal lige have spænderen her close up. Den sidder Den perfekt lige over munden. Flot handfisk. Ja, det er ikke det skal have en krammer. Det er super. Så rød. Der er nogle tang, Carsten. Ja, det var der. Så lykkedes det lige Carsten at kroge en laks mere her i dag. Og vi er oppe på Holmen. Og den er taget i strømmende vand. Sådan et sted, som man normalt ikke fisker, men det kan jeg godt lide. Så nu skal vi bare have den ind. Den er fuldstændig blank og ny. Helt roligt, den er ikke klar endnu. Det der, det er en smuk laks. Det er en bjergrimstamme, kan man se, for det er en forholdsvis lang. Det er noget helt andet laks, når man fanger dem i strøm. Men der er ikke engang ikke så nærmest til 30 år. Jeg sagde, de var heroppe. Kan den over ligge på siden for klart? Jeg skal overhovedet ikke begynde at fange efter den. Jeg kan se, den er helt blank. Nej. Det der, det er en perfekt spisefisk, den der. Gør vi ikke spise fisk? Og det er på en fluorescerende gul. Det er fandme fedt. I formiddag så fik han en på 3,7 på en sort med kobberblad og en rød dut. Ej, den er lidt farvet. Helt blank og nygået laks. Den har faktisk lidt garnmærker. Ej, hvor er den flot. Løs skæld. Hvad siger du så? Du skal have en krammer. Det skal jeg. Ja, det er fedt. Og så skal vi have slået den ihjel. Fedt. Og Carsten han fuldender lige sit totale baghjul af mig og Henrik med hans tredje laks i dag. Det er det, man kalder et hat-trick. Jeg tror Carsten Westermann han bliver en glad mand. Hvor er der masser af tid. Ja, ja. Ja, der er masser af hvad? Masser af tid. Er det fedt, Carsten? Godt, du skal gå på land, Carsten. Carsten, du skal på land. Den har været i nogle kampe, kan jeg se. Den er ikke blank. Nej, det er den ikke. Den er... Nej, det er den ikke. Den føles meget større. Ja, men den omsætter, den er meget løs. Det er også en bedre fight end... Meget bedre. Bare træk den op her. Nej, det er den ikke. Og det er på den orange. Gul spænder. Den er ikke gul, den er... Nej, du behøver ikke tage den, Henrik. Gul spænder. Man kan kun se det røde. Ja, men... Hold kæft, der er noget, der har fat i den, mand. Er du sindssygt? Prøv at se siden af den.
Ja, det er nok lidt samme størrelse som den handfisk, du fik i dag. Bare hold. Den er tungere, derfor. Den føles. Og den er sgu blank. Det er den. Ja, Fuldstændig det er blank. havlus. De røde der? Ja. Ej, hvor har den bare været fyldt Den med har bare været havlus. havlus der. Nu havde du gong her. Så kom. Den vejer 4. Skal du ikke komme? Det skal jeg. Det skal du også, Henrik. Det er kraftigt godt. Det var lige totalt baghjul til Henrik og Jan, hvor Carsten han lige har fået 3 laks i dag. Så kan man da snakke om kammerat, hva'? Tillykke med den, Carsten. Tak. Hvad fisker du med? Fisker du med FC-spinner, Henrik? Du har aldrig fået ind. Det er bare en lukkelej. Okay, jeg har solgt min sjæl til fanden. Det er ikke for. Så det er simpelthen bare fordi det er sidste udvej. Ja, det er sidste udvej. Point of no return.